Har katten taget det? Hvad siger du, Holger? Hvad siger du? Hvad er der galt? Er det fordi katten den er gået? Har den taget det? Spiser den bare kattemad? Åh, nå. Irriterende. Ja. Det skal du heller ikke finde dig i. Nej. Det skal du. Er det katten, du vil? Den taget din mad. Hvad? Eller vil du bare gerne tage kattens mad? Skal den dele? Skal den dele med dig? Er det det, du gerne vil have? Vil du gerne have, den deler? Er det ikke det? Er det det? Hvor gerne vil du have? Skal den dele med dig, den dumme kat? Hvad? Er det uretfærdigt? Det siger du. Er det træls? Er den derude?